Simon Grøn var flyvende i udkampen på C2 mod Felber Haderup. Flere gode redninger holdt fremad ind i kampen, mens man samtidig kom foran 1-0. Desværre endte det også her i nederlag, men Simon Grøn havde denne flotte trippelredning, at de skal op med. Jeres kandidat til overtrædning nummer 2. Let's go.